Bare se, hvor god jeg er med. Er det ikke straf, den der? Jo. Det er hardt. Jo, de ramte stolpen! Stolpe. Første gang, jeg har holdt en kamp. Størling. Og Griezmann. Okay. Jeg skal også lige vente til at spille her. Jeg skal også lige vente til at spille i den her trøje. City på. Grunden til, at jeg har valgt City, fordi de er så rige. Se, han kommer til afslutning. Stolpen. Jeg kan lige se stolpen selv. Jesus Navas. Ej, tæt på, var det Størling? Det er Starling. Griezmann. Nej. Griezmann. Yes! Sådan, Griezmann. Antonio. Griezmann. Til Manchester City. Leicester City. Så ej, de der små tidligere, der er vel også tyrt. Jeg er ikke så god frispark, jeg er bare FIFA 15 euro. Jeg mig helt op til FIFA 16. Indtil FIFA 16 udkom. Jeg er også meget op til at det dårligt. Så sikkert sådan 3.000. Tore. Ej. Der er ikke noget gult kort, rødt kort. Hvor det ikke? Så mange mål, som er gode. Det går så det ikke. Det er fint. Den piece. Den tid, jeg har. Jeg skulle sætte den her kamp til 10 minutter eller sådan noget. Og taget af Tore Dennis. Goalkeeper. Det er heller ikke altid, man kan scrolle Griezmann. Der er ikke kun kort dommer. Der er kun kort. Der er et rødt kort.
Sterling, du må lige tage over for mig. Kom nu. Ja, sådan, Sterling. Finlandin, det er deres overbord. Okay, Tore. Ikke hvilket land de er kommet fra. Jeg tror ikke, de kommer fra Finland. Fedt fodspejler. Det er Messi. Eller det er mig, der er. Jeg er jo Bale, Cristiano, Ronaldo, Cristiano. Jeg er Vi kan jo gerne klippe lidt i videoen med mig efter det her. Hvor meget tror du? Hvor meget kan man klippe? Så meget man vil? Hvor meget kan man klippe? Jeg vil gerne bare klippe målen. Altså bare alle de mål, jeg scorer i kampen, vil jeg gerne. Og så også bare... Nej. Og så også alle redninger i kampen. Jeg tror ikke, der er så mange redninger. Godt, Joe Hart. Godt, Joe Hart. Der er ikke så mange redninger tilbage. Uspin. Ej, hvad er det? Jo. Kampen er ikke så lang. Se hvor hurtigt kampen egentlig er. Kan du gætte, hvilket hold jeg har valgt? Nej. Hvad står der derom? Kan du se det? Nej. Hvad tror du? Jeg ved ikke. Au! Jeg skal på frispark! Jeg har slet ikke regnet med det der. Prøv at se her. Okay, og det der 32 meter. Hold da op. Hvordan gør jeg det der? Jeg plejer altså at skyde lige på målmanden. Skal jeg lige op igen? Det er nok mit bedste mål. Nogensinde. I hele FIFA. Jeg har da lavet... Der var også en. Flet på her lige. Helt sikkert. Okay, jeg tyrer den lige ind i målmanden. Eller?
optaget i 40 minutter med det her. Jeg skal lade til at klippe her. Jeg skal klippe over 20 minutter af den her video. Hvad sker der? Hvad er der sket? Antonio, get us man. Come on, cliche. Can't send that back. They got to send them it. Better for this. Better for like us. Jeg har fået et gult kort. Og et rødt kort. Jeg har ikke fået noget. Altså, hvis det siger, vi gerne på free kicks. Jeg kan godt gribe os jo. Jeg så dig! Ej, vi skal lige se, hvad jeg mål med. Nej, hvor slut. Min afbrænder. Hun er styrende. Endnu mål. Nu er Sterling. Jeg afbrænder Sterling. Nu er Kevin De Bruyne. Den rammer ikke. Fedt, det bliver. Fordi jeg har haft bold meget med den der. Træner ikke, nej, det kommer til at den der igen med film til en vis fancy. Jeg kender ikke. Jeg kender godt med at sige godt. En spiller, Angelino. Hej Bosch, jeg håbede, at du måske lavede omkæringer i gruppen, så jeg kunne... Omrokeringer. I gruppen, så jeg kunne få chancen for at spille. Er han kun 18 år gammel? Ja. Nå. Ja, han er måske lille. Han er yngre end mig. Har sådan en midten. Jamen, jeg er jo 20 nemlig. Om 2 uger. Jeg tror, han er om 1 uge. Det gider jeg ikke. Jeg har mit hold. Se, det er mit hold. Det er ikke bare gode. Ja. Mit svageste område er nok mit forsvar. Jeg tror egentlig, jeg stopper videoen her.